Længder og tværbølger. Bølger, det er, når der opstår noget energi, der bevæger sig igennem et materiale. For eksempel, som når man kaster en sten i vandet, så vil der opstå nogle bølger, altså noget energi i vandet. Bølger har en udbredelsesretning, det vil sige, at de ikke bliver på det samme sted. Bølger starter et sted og bevæger sig derfra og så til et andet sted. Bølger, hvor amplituden bevæger sig på tværs af udbredelsesretningen, kaldes for tværbølger. Man kan også kalde det for noget andet, transversale bølger. Amplituden, det er afstanden mellem grundlinjen og der, hvor bølgen går længst ud. Altså grundlinjen og så herop til, det er amplituden. Og et eksempel kan igen være, når man kaster en sten ud i vandet, så starter amplituden med at være høj, men jo længere tid der går, jo mere fader bølgen ud, og amplituden bliver mindre og mindre. Så den går for eksempel sådan, og så bliver bølgerne sådan mindre og mindre jo længere tid der går. En bølgelængde er fra et yderpunkt til et andet yderpunkt, altså her oppefra for eksempel til her. Så altså afstanden fra en bølgetop til en anden bølgetop, men det kan også være fra en bølgedal til den næste bølgedal, derfra og dertil. Det kan også være fra et knudepunkt eller skæringspunkt. Herfra for eksempel, og så herover til, så denne her afstand. Og en bølgelængde, det kaldes for lambda, som har det her tegn her. Længdebølger, det er det man kalder for trykbølger eller lydbølger. Her der er en bølgelængde fra midten af en fortætning. Det her det er en fortætning, for eksempel en fjeder, man spænder ud og så slipper igen. Den vil skabe sådan, så den går sådan frem og tilbage og frem og tilbage. Så nogle steder der er der fortætninger, og nogle steder der er fortyndninger. Ligesom her. Og en bølgelængde i en længdebølge, eller en longitudebølge, det er fra midten af fortætningen til midten af den næste fortætning, eller fra midten af en fortynding til midten af den næste fortætning. Længdebølgers amplitude løber i samme retning som den udbredes.